alle sammen. Velkommen til i dag på den her video. I dag er den her video betalt og sponsoreret af firstgrade.dk, og der er link i beskrivelsen til deres hjemmeside. Men nu når den her video er betalt og sponsoreret af firstgrade, så har jeg en giveaway til jer derude, og det er ikke noget af deres gamle ting, det er noget af det nyeste, de lige har fået, ligesom den her trøje på. Og tusind tak for at til firstgrade for at giv mig en giveaway til jer. Og giveawayen er deres nyeste popsocket. Hvis I ikke ved, hvad en popsocket er, det er sådan en, den her, den kan man sætte på sin mobil, og så kan man sådan åbne den sådan, og holde sin finger ind i den, sådan så man ikke taber den. Men det sådan en kan I vinde, og det I skal gøre, det er at like den her video, gå ned og skrive en sød kommentar. Og så finder jeg vinderen torsdag aften. Ja, husk popsocket. Torsdag aften finder jeg vinderen. Sød kommentar. Skriv en sød kommentar og husk at like og sub, hvis I ikke allerede har gjort det. Jeg skal trykke på klokken. Ses i næste video. Ja, vui! First, you place the trap. And then you place the bait. And then you wait for the prey to come out in daylight. And then you strike. Det klæder dig ikke at være så sikker på dig selv, John, det er første fejl. Bare fordi du kalder freestyle, er du ikke nogen fucking 8 mile. Ingen nem i den stil. Bare en gammel mand, der sidder derhjemme og fortæller sig selv, han er bedre end dem og dem og dem. Og ingen andre har noget fucking til den. Men fuck, det kunne man tage fedt.